Så er klokken 3 minutter over. Og jeg tænker, at vi lige så stille går i gang. Først og fremmest vil jeg sige tak til alle, der er dukket op i dag. Vi har haft rigtig, rigtig mange tilmeldende til det her webinar, hvilket vi er rigtig glade for. Jeg hedder Jonas Voldbjerg Andersen. Jeg er CTO her hos Quick Information. Jeg sidder her med Heidi Helveg, som partneradvokat i Integra Advokater. Og som vi jo alle sammen ved, så skal vi snakke om en ny opdateret cookievejledning fra Erhvervsstyrelsen. Før vi går i gang, så har jeg lige en enkel praktisk ting. Hvis man vil have fat i os, eller stille spørgsmål undervejs, nu kan jeg se, at der er en hel masse, der har formået at finde ud af det alligevel, men så kan man enten bruge den der, der hedder Q&A-knap nede i bunden af jeres skærm, eller chatte med os. Vi kan se begge ting. Det er sådan set ligegyldigt. Jeg synes nogle gange, chat fungerer en lille smule bedre, hvis man har opfølgende spørgsmål på det, vi svarer. Men hvis vi simpelthen bare lige går ud i det med det samme, så er det her dagens program. Først vil Heidi gennemgå, hvad der skal til for, at man har en tilsynsklar hjemmeside, og kan gennemgå et tilsyn for datatilsynet. Så gennemgår vi de skærpede krav til cookies og samtykke. Og det her er specielt i forhold til de nye opdaterede vejledninger. Så tager jeg ordet igen og viser, hvordan man kommer i gang, og hvordan man tjekker sin hjemmeside igennem. Og hvad, når vi ligesom har fået skitseret reglerne op, så hvad er det praktiske, I skal gå i gang med ude i jeres organisation? Og nu vil jeg egentlig bare give ordet videre til Heidi. Godmorgen og tak for ordet. Dejligt at se, der er så mange, der har givet stå op for at høre lidt om cookies. Jeg vil starte med lige at gennemgå kort lidt om, hvad cookies egentlig er for nogle størrelser. Jeg vil slet ikke gå ind på det tekniske, fordi der har vi Jonas med os, det ved han meget mere om, end jeg gør, men i forhold til de her juridiske sondringer, der er. Man ser tit den her sondring mellem cookies, som I kan se på skærmen her, altså mellem de nødvendige cookies og funktionelle cookies, statistiske cookies og marketing cookies. Der er også mange andre sondringer, og det jeg egentlig vil sige om dem, det er, at de er stort set ligegyldige i forhold til reglerne. Den eneste sondring, som er vigtig der i forhold til reglerne, det er de teknisk nødvendige cookies overfor alle de andre cookies. For hvis der er nogle cookies, der er teknisk nødvendige for, at en hjemmeside fungerer, eller for, at et eller andet, som en bruger har efterspurgt, fungerer, så behøver man ikke et samtykke til dem, og man skal ikke opfylde nogen som helst andre betingelser. Så de er bare lovlige, de her cookies. Alle de andre cookies, uanset om de så er funktionelle, om de er statistiske, om de er marketing cookies, hvad de end kan bruges til. Uanset om man opsamler persondata med dem eller ej, så kræver de et samtykke, og de kræver opfyldelse af den her oplysningspligt. Og det er jo så det, jeg har skrevet om her på den næste slide, nemlig de her betingelser, der er for de her cookies, som ikke er teknisk nødvendige. Grunden til, at det kan være smart at have sondringen, som jeg viste på den sidste slide, det er, at det er meget nemmere for jer selv at holde styr på det. Det er meget nemmere for jer at lave den her kategorisering. I skal huske, når I opfylder jeres oplysningspligt, altså det første punkt på den her slide, informationen. I skal huske at fortælle, hvad formålet er med de cookies, I placerer. Alle andre end de teknisk nødvendige cookies. Og det er jo en meget fin måde at opfylde formålet på, at man siger, der er tale om en funktionel cookie, som kan sådan og sådan. Der er tale om en statistisk cookie, der kan sådan og sådan. Der er tale om en marketing cookie, der kan sådan og sådan. Så det er selvfølgelig en meget fornuftig sondring at lave, eller andre sondringer, I måtte lave, i forhold til at kunne opfylde jeres informationspligt, jeres oplysningspligt. Og det er grundlæggende det, som man skal have styr på i forhold til cookie-reglerne. Altså, hvilke cookies placerer I? Hvilke formål har de? Og så er der nogle få andre betingelser, der skal opfyldes. Altså, hvem har placeret dem? Hvem har adgang til de oplysninger, der bliver indsamlet via de her cookies? Hvor længe bliver de der, eller hvad er kriterierne for, hvor længe de bliver der, og så videre. Så det er sådan set meget enkelt at skrive den her information.
det svære det er at holde styr på, hvilke cookies, der bliver placeret, og hvilket formål de har. Den anden betingelse, det er det her med det forudgående samtykke, cookiesamtykke, og som jeg har sagt, undtagen for de teknisk nødvendige cookies. Og det er jo her, der er sket noget inden for det sidste halve år i forhold til cookiesamtykket. Jeg kommer ind på om lidt, hvad det er, der er sket, men der er jo i hvert fald mange hjemmesider, som også har fundet ud af det, som I sikkert har opdaget, når I bevæger jer rundt på internettet. Og nu præsenterede Jonas i programmet det her med, hvordan får man den her tilsynsklare hjemmeside. Hvad foregår der, når man får tilsyn fra datatilsynet? Og det er måske fint at være opmærksom på, at det vi er inde på i det her korte webinar, det er jo tilsyn i forhold til cookies. Vi kan ikke komme ind på hele persondatadelen på så kort et webinar som det her, men i forhold til cookies, hvordan får I så styr på et tilsyn fra datatilsynet? Og nogle af jer, som kender området, vil måske spørge, hvorfor i alverden er det ikke Erhvervsstyrelsen, som fører tilsyn på cookies, og grunden til, at man kan spørge om det, det er, at det sådan set er Erhvervsstyrelsen, der har tilsynspligten i forhold til overholdelsen af cookie-reglerne. Man kan også starte med at sige, at Erhvervsstyrelsen stort set ikke laver noget tilsyn på det her område. Nu håber jeg ikke, der sidder nogen med fra Erhvervsstyrelsen, og jeg håber ikke, jeg fornærmer nogen ved at sige det, men det er i hvert fald ikke noget, de har brugt mange ressourcer på. Og årsagen er selvfølgelig, at datatilsynet er kommet på i forhold til at føre tilsyn med de her oplysninger, der bliver opsamlet ved hjælp af cookies. Og i det omfang, at der bliver opsamlet personoplysninger ved hjælp af cookies, så har datatilsynet altså også mulighed for at føre tilsynet, og det gør de også. Og vi ved jo alle sammen, at der er kommet de her nye GDPR-regler, som nu har været gældende i over halvandet år. Og jeg tror også, at vi alle sammen har opdaget, at der bliver ført et noget mere intensivt tilsyn fra datatilsynets side. Og derfor er det selvfølgelig tilsynet fra datatilsynet, man skal være forberedt på, fordi sandsynligheden er langt større derfor, at man bliver mødt med et tilsyn. Når man får det her tilsyn fra datatilsynet, så er det selvfølgelig oplysningspligten, de vil gå ind og kigge på, altså den her information, man skal give. Har I givet tilstrækkelige informationer om, hvilke cookies, der bliver opsamlet på jeres hjemmeside, hvad formålet er, hvem der har adgang til oplysningerne, hvor længe de bliver gemt osv. Og har I opsamlet et rigtigt, ordentligt cookiesamtykke, som opfylder kravene, som jeg kommer ind på lige om lidt. Og dernæst har I styr på jeres dokumentation. Og det er relativt let at få styr på den dokumentation, hvis man har nogle værktøjer, hvor man kan opsamle det i. Det er virkelig svært, hvis man gør det ved håndkraft. Jeg sidder med mange virksomheder, som faktisk prøver for at gøre det her ved håndkraft, som jeg kalder det, eller manuelt, altså hvor man selv sidder og holder øje løbende med, hvilke cookies, der bliver opsamlet, hvor længe de er der, og sidder og sorterer ud selv, og de bruger utrolig lang tid på det. Så det er en rigtig god idé at have nogle værktøjer til det, fordi så er det faktisk en temmelig nem opgave. De tilsyn, der bliver foretaget fra datatilsynets side, der er to kategorier. Altså først og fremmest de planlagte tilsyn, hvor datatilsynet melder ud halvårligt, hvilke områder de kommer til at fokusere på. De har sådan en tilsynsplanlægning, og der kører det simpelthen bare i system, og så bliver der sendt breve ud, og så skal man svare på dem, og så kommer de og banker på, hvis de lige har brug for nærmere oplysninger. Så er der også ad hoc tilsyn, altså tilsyn, som bliver sat i værk som følge af et eller andet konkret. Det kan være, fordi man har anmeldt et sikkerhedsbrud selv. Det kan også være, fordi der bliver skrevet om en i medierne. Det kan også være, at der kommer nogle anmeldelser fra personer til datatilsynet, hvis personer har oplevet, at virksomheder har krænket deres rettigheder. Det, som er vigtigt at være opmærksom på, det er, at datatilsynet kan kræve alle de oplysninger, de måtte have brug for, som er betydning for det her tilsyn, som de skal ud og foretage. Og så har de altså også ret til, uden at have en retskendelse med i lommen, og få adgang til alle de lokaler, hvor der bliver foretaget behandling af personoplysninger. Altså når de er ude på de her
tilsynsbesøg. Vær opmærksom på, at når man er på tilsyn, eller når man får tilsyn fra datatilsynet, så er det altså ret korte frister, de stiller op. Så den der med at tro, at man så bare kan nå at få styr på det hele, inden de kommer forbi, eller inden fristen udløber, den er altså svær. Det tager længere tid end som så, så det er en god idé at have styr på det ret hurtigt her i, jeg vil sige her i løbet af januar måned, er det en god idé at have styr på det. Grunden til, at jeg siger her i januar, og jeg ikke siger for et halvt år siden, eller for i øvrigt 6 år siden, hvor de her cookie-regler trådte i kraft, det er, at vi har fået den her nye vejledning fra datatilsynet i det var midt december. Og det er meget naturligt, selvom Erhvervsstyrelsen ikke har sagt noget om, hvornår de synes, at reglerne skal overholdes. De skal sådan set overholdes, og har skulle overholdes siden 2013, og i hvert fald siden den nye vejledning er blevet udset. Men det er meget naturligt, at man får sådan en vis frist til lige at få implementeret de nye ting på sin hjemmeside. Så jeg vil sige, i løbet af januar måned, måske kan I også tage februar med, men så skal I også forvente, at der bliver håndhævet og ført tilsyn efter den nye vejledning. Og som sagt med relativt korte svarfrister, når datatilsynet så henvender sig. De har IT-eksperter med, når de kommer ud. De stiller nogle ret tekniske spørgsmål. Og hvis I har sådan en eller anden fordom om, at det er datatilsynet, og de har slet ikke styr på alt det tekniske og IT, og det er bare sådan nogle juristtyper, som sidder der og ikke ved, hvad de skal spørge om, så tager I altså desværre fejl, fordi de har ret godt styr på tingene. Det er dygtige folk, og I skal ikke regne med, at I bare kan løbe om hjørner med dem ved sådan og svare teknisk på nogle ting. Så det er alvor, når de kommer på besøg. De fokuserer så typisk på bestemte emner, når de er ude. De vil typisk ikke føre tilsyn på en hel virksomhed på al persondata i en virksomhed. Så vælger de for eksempel HR-området ud. De kan også vælge hjemmesider ud og så bare føre tilsyn på dem. De kan også spørge ind til, det er noget af det, vi har oplevet konkret. Vi vil gerne høre, hvordan I håndterer jeres indsigtsanmodninger her hos jer, eller vi vil gerne kigge på jeres databehandleraftaler, og så er det så det område, der er fokus på, og det føres tilsyn på. Den bedste måde, man kan forberede sig på, det er simpelthen ved at have det, som vi jurister og advokater altid kalder ordentligt banalhuset, ikke? Hvis bare man har styr på tingene, hvis bare man har styr på sin dokumentation og sin fortegnelse, så har man sådan set ikke noget at frygte. Hvis man har et ordentligt cookie-samtykke og har taget stilling til alle de cookies, der bliver placeret på ens hjemmeside, så har man sådan set ingenting at frygte. Man skal selvfølgelig have styr på, om der bliver behandlet persondata i de cookies, der bliver placeret. Og der skal jeg måske starte med at sige, at det gør der næsten altid, fordi at vi må se på det på den måde, at IP-adresser kan være persondata, og fordi vi ikke ved konkret om den enkelte IP-adresse, om den er det eller ej, så er I simpelthen bare nødt til at lægge til grund, at det er den. Så hvis I har IP-adresser, der bliver behandlet, så bliver der også behandlet persondata. Og når I behandler persondata, så skal I have styr på, hvilket behandlingsgrundlag I bruger, altså hvilken god grund har I til, at I må behandle de her persondata, og har I øvrigt opfyldt jeres oplysningspligt osv. Og nu vil jeg lige kort gennemgå den her nye Planet 49-dom her fra efteråret fra EU-domstolen. Og det bliver meget hurtigt. Vi har gennemgået tingene før, men pointen er egentlig sådan helt grundlæggende, at der kom en skærpelse i forhold til den danske udlægning af cookie-reglerne. Den her sag, den handlede om en tysk virksomhed, Planet 49 hed den sjovt nok. De havde lavet en internetkonkurrence, hvor de havde bedt om et aktivt samtykke til noget direkte markedsføring. Jeg tror, det var noget e-mail-markedsføring. Så vidt jeg husker, var det e-mail-markedsføring. Og der skulle man aktivt sætte et kryds i en boks for at sige ja tak til de her e-mails. Men i forhold til tracking cookies, der havde de givet en orientering om, at der ville blive sat tracking cookies, men der havde de allerede sat hakket i en boks, og det vil sige, at man skulle aktivt fjerne et hak i en boks for at slippe for tracking cookies. Så og samtykket til den her direkte markedsføring, det var et krav for at deltage i konkurrencen, selvom man så aktivt skulle sætte et hak i en boks.
Men det var samtykke til tracking cookies ikke, men for at slippe skulle man altså selv fjerne et hak i en boks. Det der står i de gældende regler, altså i det EU-direktiv, som ligger til grund for de danske cookie-regler, det er, at brugeren skal have givet sit samtykke, altså givet der i ligger der jo en aktiv handling. I de tidligere versioner af teksten, altså af de tidligere gældende regler, også i forhandlingerne i EU-regi, der stod der, eller der var der blot et krav om, at brugeren skulle have ret til at nægte, at der blev placeret cookies. Men man er altså valgt i de regler, der gælder i dag, at der skal blive givet et samtykke. Og det er bare for at forstå, hvad det er for nogle regler, EU-domstolen så har skulle fortolke på. Og det, de når frem til EU-domstolen, det er jo sådan meget naturligt at nå frem til ud fra det her med, at man skal have givet sit samtykke. Det er, at et samtykke er simpelthen ikke gyldigt, hvis man som bruger skal vælge et forudafkrydset felt fra for at nægte at give sit samtykke. Og de siger også helt eksplicit, at tavshed, forudafkrydset felter og inaktivitet kan altså ikke udgøre et samtykke. Der skal en eller anden form for en aktiv handling til, såsom et hak i en boks. Der står også i dommen, hvad vi sådan set godt vidste i forvejen også, og hele tiden også har håndhævet på samme måde i Danmark, at cookie-reglerne gælder uanset om der bliver behandlet persondata eller ej, i de cookies, der bliver sendt til brugernes devices, og som bliver anvendt til opsamling af data. Og så står der faktisk også i dommen, hvad der sådan set ikke står i de gældende regler, og heller ikke i cookiebekendtgørelsen, at det er et krav, at der i en cookiepolitik bliver oplyst om cookiernes funktionsvarighed, altså hvor længe de her cookier fungerer, og tilføjer man så, hvis det ikke er muligt, så hvilke kriterier, der bliver anvendt til at fastlægge det her tidsrum, og også om der er andre, som har mulighed for at få adgang til de her cookies. Og det sidste, det understreger jo det her med, at man simpelthen bør skrive, hvor længe de her cookies fungerer, hvis man kan, eller der skal man, hvis man kan, og hvis ikke man kan, så må man så stille nogle kriterier op. Og jeg tror, i langt de fleste situationer kan man faktisk godt fortælle, hvor længe de her cookies fungerer. Det kan Jonas også lige komme ind på senere. Den her dom, den medfører så nogle ændringer i cookie-reglerne i Danmark, i hvert fald i den vejledning, som vejleder om, hvordan man skal forstå den danske cookie-bekendtgørelse. Det er det her lovhierarki, vi har i Danmark, hvor man har en lov øverst, så har man en bekendtgørelse, og nedenunder kommer der en vejledning. Og det der er med de her vejledninger, det er, at de binder de myndigheder, som har udset dem. Så Erhvervsstyrelsen har ikke kunne gøre andet end at håndhæve efter den vejledning, som de selv har udstedt. Og i den tidligere vejledning stod der det, som står på den her slide, og I behøver kun at gå ned i det sidste bullet point, hvor vi kan se, at en viljestilkendegivelse, og det er det, som vi andre forstår som et samtykke, det kan være mange ting, og det kan for eksempel være, som der står nederst, aktiv brug af en tjeneste, hvor det må forventes, at brugeren er informeret om, at der vil ske lagring af eller adgang til oplysninger. Så aktiv brug af en tjeneste kan simpelthen udgøre et cookie-samtykke efter den gamle vejledning. Den holdt selvfølgelig ikke længere med den her Planet 49-dom, og derfor var man selvfølgelig også nødt til at lave en ny vejledning, som vi fik her i december 2019, og hvor I kan se, der er også en afgrænsning af, hvilke kategorier af cookies, man kan stille op, og hvordan man kategoriserer for eksempel de her teknisk nødvendige cookies. Og så har vi jo så også Erhvervsstyrelsens ord for, at det ikke længere er tilstrækkeligt, det her med ved at gå videre, accepterer du vores cookies. Der står, at det er Erhvervsstyrelsens vurdering af dommen og dens fortolkning af aktiv handling, at det at gå videre, det må blive sidestillet med det her forudafkrydset felt, som vi så i Planet 49-dommen, og det kan altså ikke anses som et specifikt samtykke til at anvende cookies, og derfor har Erhvervsstyrelsen besluttet at ændre sin praksis, sådan at man skal have et rigtigt ægte cookiesamtykke, altså for eksempel et hak i en boks, eller man trykker på OK, eller man trykker accepter, eller et eller andet, men altså man foretager en eller anden aktiv handling for at give et samtykke.
Og det er sådan helt grundlæggende indholdet af den her nye Planet 49-dom og også Erhvervsstyrelsens nye vejledning. Helt grundlæggende, I skal have et aktivt samtykke. Til sidst vil jeg lige bruge et enkelt minut på at lave og uddybe den her sondring mellem cookie-reglerne og persondatareglerne eller databeskyttelsesreglerne, GDPR. Fordi vi har jo været, vi har jo talt lidt om det her med Erhvervsstyrelsen og tilsynet på cookie-reglerne. Og der er det vigtigt at være opmærksom på, at alle cookies, undtagen de teknisk nødvendige, de kræver et samtykke, uanset om der bliver behandlet persondata eller ej. Og alle de her cookies kan Erhvervsstyrelsen så føre tilsyn over. Lige snart der bliver behandlet persondata, så er det sådan set datatilsynet, der fører tilsynet. Men de kan ikke føre tilsynet med den del af det, som er Erhvervsstyrelsens opgave, men de fører tilsynet med alt, hvad der omhandler opsamlingen af persondata ved hjælp af de her cookies. Og der fører de et relativt intensivt tilsyn med det. Og det er jo også vigtigt, at de samtykker, I så bruger på cookie-delen, de også kan dække et persondatasamtykke i de situationer, hvor I har vurderet, at jeres behandlingsgrundlag er et samtykke til persondatabehandling. Det kan vi heller ikke nå at komme ind på der, hvilke sondringer der er i det. Men til sidst vil jeg bare lige sige, husk også lige markedsføringsloven og alle de regler, der er der i forhold til, hvad man i øvrigt må med direkte markedsføringer. Man må ikke vildlede, og man må i det hele taget ikke gå for langt. Man skal overholde god erhvervsskik og god markedsføringsskik, og det kan vi jo så underholde om i et andet webinar. Men det er sådan de tre regelsæt, som er vigtige i forhold til cookies. Og så vil jeg give ordet videre til Jonas, som har sådan den mere praktiske, tekniske gennemgang af, hvordan man så egentlig lovligt kan få styr på de her cookies. Så vil jeg sige mange tak til Heidi. Den næste del af den her præsentation har jeg prøvet at lave så pragmatisk som muligt. Det er selvfølgelig en lille smule svært, når vi sidder her på hver vores skærme og kigger med. Men tanken er egentlig, at de her slides, som I jo selvfølgelig får sendt og får adgang til efter, at I kan bruge dem videre i jeres egen organisation. Og simpelthen gå rundt og spørge, gør vi det her? Eller kan vi komme i mål med de her krav? Og prøve at give nogle idéer og nogle værktøjer til, hvad I selv skal gøre. Det første, jeg vil starte med, er sådan set det samme, som Heidi gjorde. Hvad er en cookie? Og lige gennemgå det. Vi tager den fra en lidt mere sådan teknisk... teknisk perspektiv. Det første, jeg vil sige, det er, at en cookie er jo en teknologi. En teknologi er grundlæggende noget, en metode, som vi bruger i IT-verdenen for at opfylde et eller andet mål. Cookies specielt bliver typisk brugt til at huske noget om brugeren. Det vil sige, at hvis vi gerne vil have brugeren til at, eller vi gerne vil huske, at brugeren er lukket ind, eller de gerne vil have vist en hjemmeside på tysk, eller vi vil gerne vide, om de har været inde på hjemmesiden før, så bruger vi cookies til at huske den her del. Nogle meget små datafiler, som vi bruger til at kunne genkende brugeren igen. Og det er ikke sådan nødvendigvis sådan den, kan man sige, den her GDPR, kan man sige, måde at se genkendelse på, at vi altid ved, hvem det er. Men det er i hvert fald, at det er den samme bruger, der har været inde to gange i streg måske. Derudover så bruger vi cookies til de services og de funktioner på vores hjemmeside, som vi mener skaber værdi for vores brugere. Det er måske sådan en lidt underlig ting at starte med at sige, men grundlæggende er det en argumentation, som går på, at I vil aldrig nogensinde have et møde, hvor I sætter jer ned omkring et bord og siger, at vi skal have nogle flere cookies. Vi skal have flere cookies på vores hjemmeside. Det er ikke det, man bruger dem til. Det er altid en understøttende funktion, eller cookies understøtter altid en funktion, som I gerne vil have. For eksempel, at I kan vise reklamer til jeres brugere, efter de har været inde på jeres hjemmeside. For eksempel, at I kan huske, at den her bruger vil altid gerne have vist hjemmesiden på et andet sprog, end hvad vi normalt set vil gøre. Og det er også lige så meget for at sige, at jeg tror ikke, der er nogen, der ligesom vil sige, at cookies er farlige, og kan man sige, der er heller ikke nødvendigvis en dårlig ting ved at have mange cookies på en hjemmeside. Det er meget, hvad man bruger dem til, og det her formålsbestemmelse, som Heidi også meget fint snakker om.
Så hvis vi går over til den opgave, som vi nu har foran os med at få indsamlet et samtykke. Så hvis vi skal knække den over i nogle dele, som vi kan gå til på en lidt lettere måde, så har jeg valgt at simplificere opgaven. Det kan måske, hvis der sidder nogle jurister ude om bagved, måske gøre lidt ondt i øjnene, at det er blevet simplificeret så meget. Men det der er min pointe her, det er, at det er typisk de her tre punkter, der står på slidet, som vi ser vores kunder, før de kommer til os, have problemer med. Først er, at det skal være forudgående samtykket, altså vi skal spørge om lov, før vi sætter cookies, og før vi tracker vores bruger. Det skal være aktivt, som Heidi meget fint sagde, man skal klikke et eller andet sted på siden, for at samtykket gælder, og det skal være informeret. Vi skal forstå som bruger, hvad det er, hjemmesiden spørger os om. Det kan være meget svært, eftersom det er en teknisk størrelse, de her cookies, så vi skal på en eller anden måde prøve at forklare det på den mest fornuftige måde. Og nu kommer jeg til at vise nogle billeder af, hvad man kan gøre, og hvordan det her skal se ud. Det, der er den sådan grundlæggende funktionalitet, I skal have på jeres hjemmeside, altså det, der skal ske på jeres hjemmeside, det er, at når man besøger siden første gang, så vil man skulle blive vist et cookie banner, eller et eller andet element, der informerer en omkring, at nu vil hjemmesiden gerne spørge os om samtykke til at sætte cookies og til at behandle noget data omkring os. Det kan man gøre på mange måder. Det her er sådan en meget simpel cookie banner, som I har set før. I det her cookie banner eller et eller andet sted på hjemmesiden, skal det være muligt for os som brugere at få indblik i, hvordan den her hjemmeside ønsker at behandle vores data og hvordan de vil sætte cookies. Og der skal vi simpelthen kunne nivellere, hvad vi vil bruge de forskellige cookies til. Nu kan I se, at der på skærmen er de her forskellige formål, som Heidi også talte om tidligere. Der er de funktionelle, de statistiske, de marketing cookies, som man faktisk kan vælge til og fra. Så hvis vi siger, at jamen jeg synes, det er fint, at den her hjemmeside får noget statistik og gør deres hjemmeside bedre, så kan jeg vælge det til. Men jeg har måske ikke lyst til, at jeg bliver tracket til markedsføring, og jeg så får reklamer vist, når jeg så går over på Ekstrabladet lige om lidt. De her muligheder skal man simpelthen have, og man skal kunne gå ind og søge den her information, før de her cookies bliver sat. Når man så har valgt, hvad man gerne vil sige ja til, og givet sit samtykke, så skal det respekteres. Det skal også respekteres fremadrettet. Jeg kommer ind tilbage på, hvor længe man skal respektere de her brugers valg lidt senere. Men grundlæggende så i den her første interaktion med kunden, så skal man være helt, ja, det er jo egentlig, være helt ærlig og være helt upfront med, hvad man gør med brugernes data og hvordan man sætter cookies. Så det er det, der kan være en lille smule svært. Så går vi videre til en anden fortolkning, som vi har set lidt mere her på det sidste, som er, at man, i og med, at man ikke må have forudafkrydsede felter, så er der nogen, der tolker det som, at hvis man skal have et samtykke til de her forskellige formål, så skal man afklikke i hver formål. Det er meget stram fortolkning af reglerne. Jeg vil sige, vi har været i tilsyn med vores kunder fra datatilsynet, som ikke har gjort det på den her måde, og de er altså stadig kommet igennem. Der er ikke nogen steder i, kan man sige, vejledningen eller nogle andre steder, som jeg er bekendt med, hvor at der ikke står, at man må lave altså en god brugeroplevelse, hvor man spørger sine brugere på en god og ordentlig måde, og man må sige ja til alting på en gang. Så på en eller anden måde, så kan man sige, vi har i vores løsninger i hvert fald altid valgt at sige, at der skal altid være en ja til alle formålsknap, hvis man kan sige det sådan. Nogle vælger også at lave nej til alle formålsknap. Det er et spørgsmål om god brugeroplevelse. Og der skal man virkelig tænke over brugeroplevelsen. Det her er en,
det man kalder en conversion task, mere end det andet. Det er, at vi vil gerne have vores brugere til at gøre noget, men selvfølgelig være fuldkommen ærlig og fuldkommen gennemsigtig omkring, hvad det er, der bliver sagt ja til. Så er der stillet et spørgsmål i Q&A, som jeg lige vil ramme her før, og det går på, om vi kan stoppe sådan noget som Google Analytics tracking før, at, eller om vi kan stoppe det via et cookie banner. Og det er et enormt godt spørgsmål, fordi det er det, jeg viser på den næste slide, hvordan man gør. Det vi skal til at kigge på her, det er den grundlæggende funktionalitet, som I skal have på jeres hjemmesider, når I er færdige med det her. Det er også derfor, jeg har været så fræk at skrive det dagens vigtigste slide. Selvfølgelig ikke så pænt, når man er to mennesker, der holder en præsentation. Men det vi skal se her, det er en film, som jeg sætter i gang lige om lidt, hvor at det er så vores hjemmeside, hvor at I vil se, at vi lader som om, at vi er inde på siden første gang. Det er første gang, man besøger vores hjemmeside, og der bliver man så vist et cookie banner. Det I ser ud til højre, det er et overblik over de cookies, der bliver sat på siden, imens vi er herinde. Og I kan se lige nu, jeg ved ikke, om I kan se min cursor, men der er to cookies på sitet. Hvis jeg nu sætter den her film i gang, så vil I se, at vi har ikke sagt ja til noget. Nu klikker vi OK. Og så stille og roligt, så bliver der sat cookies på siden. Hvis man åbner det her banner, så vil man selvfølgelig også kunne, på samme måde som jeg viste tidligere, vælge mellem de forskellige cookies. Men for at komme tilbage til det konkrete spørgsmål, kan vi via et cookie banner stoppe sådan noget som Google Analytics tracking og noget som alt, kan man sige, alt andet tracking. Nu bruger vi Google Analytics, man kan ikke se på det her slide, men det kan man godt, og det er det, der er den grundlæggende forskel på, hvad man siger, professionelle løsninger, som man kan få gennem os, og så dem, som måske lige var lavet en gang for et par år siden, da de første cookie-regler kom. Ja, nu skal man spørge, før man må eksekvere sådan noget som Google Analytics tracking og deres cookies generelt. Så er der kommet et godt spørgsmål fra Sasha, som jeg lige hurtigt vil ramme omkring, om hvorvidt man skal kunne ændre sit valg. Det skal man også kunne. Det kan jeg vise lige om lidt, hvordan man for eksempel kan gøre. Nu ser vi den igen. Det er stadig det vigtigste slide. Nu klikker vi OK, og så kommer alle cookies ned på siden. Det er det her, I skal vise til jeres IT-afdelinger, når I er færdige. Gør I det her? Hvis ikke I gør det, så er det ved at være på tide, at det bliver opdateret i hvert fald. Efter samtykket er blevet indsamlet, og det vil jeg mærke, efter et lovligt samtykke er blevet indsamlet, og vi ligesom kan stå ved, at nu har vi gjort tingene korrekt, så er der selvfølgelig også en række ting, som vi skal huske at have styr på. Det første er, at vi skal vedligeholde en samtykkelog. Det er den lange måde at sige, at vi skal kunne dokumentere over for datatilsynet eller over for Erhvervsstyrelsen, at det her samtykke egentlig er blevet indsamlet. Og hvad det var, at vi spurgte vores brugere om, og hvad det var, de svarede. Så I vil også kunne gå ned i IT-afdelingen, eller marketing, eller hvor det nu er, og så stille det meget simple spørgsmål, som I også vil blive spurgt om af datatilsynet eller Erhvervsstyrelsen for den sags skyld. Må jeg se jeres samtykke? Og så skal de ligge et sted. Nede i bunden af skærmen, så ser I et eksempel på, hvordan vi indsamler dem. Og man skal simpelthen kunne dokumentere, hvad brugeren har sagt ja til, hvornår de gjorde det, hvilken side de var inde på, og hvilken information man havde på siden på det her tidspunkt. Altså hvad gav man til brugeren af informationer. Så skal man gemme det her samtykke i 5 år. Det er en meget... jeg vil sige, en streng tolkning af reglerne, det her med 5 år. Grunden til, at det står på det her slide, det er, fordi vi gør det. Og det er nok den strengeste tolkning, man kan have, af hvor længe man skal gemme dokumentationen for de samtykker, man indsamler. Jeg forventer ikke, at der er nogen, der vil blive mødt med krav om at vise de her samtykker efter så lang tid. Men det er ligesom meget for at sige, at
at de skal gemmes, og de skal vedligeholde et fornuftigt IT-system omkring det her, som er solidt, og så, hvor I gemmer dem, og se det på en måde, ligesom den dokumentation, I har omkring jeres regnskab, dem gemmer I også i lang tid. I forventer ikke, at I nogensinde skal ned i kælderen og hente dem igen. Så skal man forny samtykke. Et samtykke skal eller kan højst gælde i 13 måneder. Så hvis en bruger siger ja til cookies, så kan vi sådan set vente 13 måneder med at spørge den her bruger igen, så frem vi ikke laver ændringer på vores side i forhold til de services, vi bruger, og så nu skal indsamle et nyt samtykke. Der er som sådan ikke nogen regler for, hvornår man må forny samtykket, hvis brugerne siger nej. Fordi hvis brugerne siger nej til cookies, kan det jo godt være, at vi egentlig gerne vil spørge igen. Så det er et spørgsmål om, hvad man selv ønsker. Hos os er vi en lille smule pragmatiske at sige, jamen det gør vi efter 2 uger. Principielt må man gøre det hver eneste gang siden loades. Så får I nok bare nogle relativt utilfredse brugere, hvis man gør det den måde. Derudover så skal man have mulighed for at trække samtykket tilbage. Og det har man også nogle små widgets til på siden, så nogle små elementer, man kan interagere med, som er det, jeg også har vist her på siden. Og det, der sådan set sker, det er fra det øjeblik, som brugeren så vælger at sige, nu vil jeg gerne ændre mit samtykke, så bliver det respekteret. Helt konkret kan det være ved, at det cookiebanner, som man kun ellers vil se første gang, man er på siden, springer op på siden igen og giver dig mulighed for at vælge igen, ved at du klikker på en af de knapper, vi ser her. Jeg har ikke glemt dit spørgsmål, Marie-Louise. Jeg skal nok lige komme tilbage til det lige om lidt. Så det her er det sidste slide, hvor at jeg prøver at gennemgå, hvad I ligesom skal have på jeres side. Og I skal helst kunne tjekke alle punkter af på det her slide. Hvis ikke, så har I nogle opgaver, som I nok skal løse hos jer. Det første, I skal have, det er, at I skal have en cookies samtykke pop-up, en cookie banner på siden. Der skal være en eller anden måde at indsamle brugernes samtykker på. Det er gældende for alle hjemmesider, undtagen dem, der ikke bruger nogen cookies. Og det vil sige, det er nærmest en utopi. Vi ser stort set ikke nogen af dem. Alle bruger cookies. Det er en meget, meget brugt teknologi. Det er samtykkebanner, pop-up-banner, cookie-banner, skal styre brugerens ønske. Og de skal blokere cookies indtil, at brugeren har afgivet deres samtykke. Og stoppe sådan noget som Google Analytics tracking hele vejen fra første besøg. Og fremadrettet, hvis brugeren aldrig siger ja, eller vælger at sige nej. Vi skal have mulighed for som brugere at simpelthen nivellere den måde, vi vælger at sige ja til forskellige tracking på hjemmesider på. Og det skal være knyttet op imod de funktioner, som hjemmesiden som bruger på en forståelig måde. Der er sådan mange gange, jeg siger, jamen altså min gamle mor skal stadig kunne forstå, hvad det er, hun siger ja til, når hun går ind på en hjemmeside. Hun ved godt, hvad statistik er. Hun ved også godt, hvad marketing er. Hun ved måske ikke, hvad en cookie er. Men hun skal stadig kunne forstå det. Så det kan være på en fornuftig og let måde. Derudover så skal vi vedligeholde en cookie-politik. Hvor at vi har en række punkter. Det var Heidi også inde på lidt tidligere. Jeg har en række punkter, som vi ligesom skal overholde, som bare er... De er sat fast, og man skal bare gøre det. Det første er, at man skal identificere sig selv som dataansvarlig. Altså det er mig, der er hjemmesiden, og jeg er den her virksomhed. Så skal man kunne identificere alle databehandlere, man har på siden. Så det er alle de services, man har, der sætter cookies. Så skal man også kunne vise, hvem der har adgang til den her information, og om det bliver givet videre til tredje part. Altså vi har nu måske noget marketing, der bliver ved med at dele information ud til deres underbehandlere, så skal det også stå.
formålet ved cookie, det sagde vi også før, er det en statistik cookie eller marketing cookie, så skal vi vise levetiden for hver cookie. Og der havde Heidi et åbent spørgsmål, om man kan gøre det altid. Det kan man altid gøre. Cookies har altid en levetid, og den står helt teknisk i selve cookie'en. Den er angivet i millisekunder, så det er derfor, at det også er en god idé, at have en automatisk løsning til de her ting, fordi ellers så skal man sidde og omregne det for alle cookies, man har på siden. Det kan godt være en lille smule besværligt. Og hvordan samtykke kan ændres eller trænges tilbage, skal også man noget stå i den her politik. Så vil jeg lige svare på de spørgsmål, der er kommet ind. Det første er fra Marie-Louise. Kan du fortælle mig om, hvad der sker med de uklassificerede cookies? Bliver de sat samtidig med de teknisk nødvendige, så længe de er klassificerede? Jeg tror, det er et spørgsmål, der kører en lille smule til vores løsning specifikt. For lige at gå tilbage her. Som I kan se på det her slide, så nederst, så har vi en kategori, der hedder uklassificeret. Den her kategori vil indeholde cookies, som vi ikke kan kategorisere for vores kunder. Det er typisk, fordi det er nogle cookies, de selv har valgt at kode. Så ved vi ikke, hvad de er, selvom vi kender langt største delen af cookies, der findes derude, og vi har dem beskrevet og givet formål, så kan vi det ikke med dem her. Så de skal kategoriseres og egentlig lægges op i de andre kategorier, og så vil den her kasse med ukategoriserede cookies, den vil fjerne sig selv. Der skal helst ikke være en kategori, der hedder, altså der skal helst ikke være nogen uklassificerede cookies, og dem, I fjerner dem selv manuelt, og det altså juridisk set kan vi ikke så godt lide, at der er noget, der er uklassificeret, men man er selvfølgelig nødt til teknisk set at have den kategori, og så skal I selv ind og placere det. Ja. Så er der et spørgsmål fra Andreas, som går på, om man kan forvente en stramme tolkning i hele EU, hvis man ikke kun opererer i Danmark. Det vil jeg sige ja til. Jeg vil sige, vil jeg at du også skal forvente en strammere tolkning i resten af EU, end vi gør i Danmark. Vi er relativt afslappet i Danmark på det her område. Der er lige blevet givet en bøde i Belgien, der er blevet givet en i Spanien. De går meget op, at de er Holland. Tyskland er diktatorer. Er diktatorer, og det er de sådan set også i Frankrig. Der er ikke lige nogen, der er helt sikker på, hvad der sker i Italien og Grækenland går ikke så meget op i det, men så det korte svar er ja. Så er der et spørgsmål fra Birgit, som er, hvad er lovhjælpen for at gemme dokumentation i 5 år? Bør det ikke være tilstrækkeligt at gemme i forhold til forældelsesfristen? Og det er et enormt godt spørgsmål. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde det frem her. Det kan det godt være, Birgitte. Lige præcis den her del af kan man sige, præsentationen, der har vi været sådan en lille smule pragmatiske. Det er noget, I skal tage stilling til hver især, om I synes, det er nok. Grunden til, at jeg skriver det her, det er fordi, at med den mængde kunder, vi har, og den mængde, kan man sige, audits, vi går igennem hos de store advokathuse, så er det her et krav, vi bliver mødt med. Og grundlæggende så går kravet på, at den periode, hvor I som virksomheder kan modtage krav fra jeres brugere omkring, at I har brudt med deres rettigheder i forhold til GDPR, den ligger på hele vejen op til 5 år. Det vil sige, at vi principielt skal kunne, hvis der kommer en bruger og siger, for 4,5 år siden, der trackede I mig online og satte en masse cookies og indsamlede mine persondata via de her cookies, uden at have fået lov. Og der skal vi simpelthen kunne vise, at det er ikke, at om vi gjorde det eller ej, skal vi dokumentere, at der indsamlede altså et gyldigt samtykke. Jeg vil sige, det er ikke noget, der skal ligge i den database, som I har, I bruger mest, men I skal kunne finde det fra. Men den er, altså jeg vil give dig helt ret i, den er en lille smule, den er en lille smule stram. Jeg tror det man kan sige, det er, altså det er jo jeg selv som virksomhed, der skal ind og foretage den vurdering. Og det man kigger på, det er forældelsesreglerne, den strafferetlige forældelse er 2 år.
den civilretlige forældelse er 3 år, men den 3-årige forældelse, som er en civilretlig, det er den, hvor jeg for eksempel kan bede om en tortgodtgørelse hos en virksomhed, hvis de har krænket mine rettigheder. Den er 3 år fra det tidspunkt, hvor jeg bliver gjort bekendt med, at der er et eller andet, der har krænket mine rettigheder. Og det vil sige, at der kan godt gå mere end 3 år, fra man har indsamlet samtykke til, jeg bliver gjort, altså, til jeg bliver gjort bekendt med noget. Så derfor er 5 år sådan, altså, vi kan ikke være helt skarpe på, at 5 år er det rigtige tal, men jeg vil i hvert fald fint kunne lave argumentationen for, at man godt må gemme det i 5 år. Så det afhænger helt af, hvad det er for nogle data, og hvad risiciene er. Super, super. Nu kan jeg se, at der bliver stillet en masse spørgsmål, så nu hopper vi simpelthen bare videre til spørgsmålskategorien her, og så tager vi lige det sidste slide til sidst her. Så er der et spørgsmål fra Sasha. Skal den nye vejledning forstås således, at scrolle videre på siden, hvor efter cookiebanner forsvinder, ikke længere er lovligt? Ja. Ja. Det skal den simpelthen. Vi skal have en aktiv handling. Man skal sådan set klikke OK et eller andet sted på siden, for at vi kan se det som en aktiv handling. Det næste er, det er et spørgsmål lidt specifikt til vores løsning. Fra Jakob, om vi selv flytter ukategoriserede cookies til de kategorier, de hører til. Det ligger så også lidt op et andet spørgsmål fra Marie-Louise omkring, at der er nogle cookies, som ikke er kategoriseret i vores løsning. Vi har 179.000 cookies kategoriseret på 40 sprog i vores løsning og i vores database. Og det er jo ikke altid nok. Man kan have situationer, hvor man, selvom man implementerer vores løsning på siden, at vi så ser, at der er nogle tredjeparts cookies, som ikke er kategoriseret. Det kan der være mange grunde til, men vi vil altid gerne kategorisere dem for jer. Hvis I skriver til os, så opdaterer vi dem. Den måde, vi jo gør det på, det er, at vi hele tiden vedligeholder den her løsning og opdaterer vores, det vi kalder vores cookie knowledge base. Men der er, hvis der er noget, man gerne vil have, vi opdaterer, som vi ikke er nået til nu, så bare skriv til os, så tager vi den. Åbner det ikke bare en motorvej for alternative løsninger? Det er et godt spørgsmål, Andreas. Og det er, hvis vi lige sådan skal brede den lidt ud, og du må gerne svare, hvis jeg siger det korrekt. Så det er nok et spørgsmål omkring, om man kan bruge andre tracking-teknologier end det, man teknisk vil kalde cookies. Cookies i lovgivningen er faktisk cookies og andre sporingsteknologier, tracking-teknologier. Så det gælder sådan set alt, der kan overføre noget information mellem hjemmesideejeren og den enkelte bruger. I virkeligheden gælder det for alle. Altså, ordet er datafiler, og det er simpelthen så bredt defineret, så det er meget svært. Jeg ved godt, at der er også noget browser footprints og andre teknologier, som måske kan komme udenom om lovgivningen, men selv sådan noget som Facebook pixels og andre pixels putter vi jo også ind i den her definition af de her datafiler. Så når vi siger cookies, så er det kun fordi det er det nemme begreb, som vi alle sammen kan forstå. Men stort set alle teknologier, man kan forestille sig, er omfattet. Og det siger jo også et eller andet, at de her regler har været gældende siden 2013. Og når vi ved, hvor dygtige marketingfolk er, de her forskellige tekniske typer er til at lave nye teknologier, og de stadigvæk ikke har fundet noget, som kommer udenom reglerne, så det er jo nok, fordi det ikke er helt enkelt. Men der er muligheder, der er løsninger, som er udenom reglerne, der er bare ikke særlig mange, og jeg tror ikke, der er nogen, der har fundet noget, der er lige så effektivt som det, som vi opfatter som cookies. Altså den største delen bruger stadig det, man vil kalde HTTP-cookies. Og JavaScript cookies, som er de simpleste cookie-former, vi kender. Det håber jeg var et svar. Hvis ikke, så er du velkommen til at skrive igen. Så er der to spørgsmål tilbage her. Og de går egentlig lidt på det samme. Det første går på, om hvis vores brugere ikke tilvælger sådan noget som Google Analytics i vores cookie-banner, eller gør det spredt, så får man som hjemmeside ejer dårlig indsigt i, hvordan hjemmesiden bruges, og grundlæggende så har man svært ved at lave en god hjemmeside, som vi jo gerne vil. Og det er sådan set korrekt,
at det kan man godt. Det er også derfor, det er rigtig vigtigt, at når man vælger at overholde de her regler, og altså kan man sige, det er brugerens rettigheder, at de kan vælge at sige nej tak. Men det betyder ikke, at vi ikke skal gøre den her oplevelse så god som muligt for vores brugere, fordi hvis man gør det ordentligt, og virkelig anstrenger sig og bruger de, kan man sige, den viden, som vi for eksempel har til at sige, hvordan indsamler vi et samtykke, så kan vi komme helt op og få 98% til at sige ja til det her samtykke. Og så er der nogen, der vil sige, jamen folk siger jo bare hovedløst ja eller nej. Men jeg vil også sige, at der er omkring en 10-15% forskel på samme design af et banner, sådan overordnet med, at det ligger på siden til, med, eller i forskel på, hvem der siger ja til Google, og hvem der siger nej, på tværs af forskellige løsninger hos os. Så det handler om at altså, lave den her conversion og spørge på en ordentlig måde. Og så bliver man nok også nødt til at indse, at på samme måde, som vi ikke må sende e-mails til folk, før de har bedt om ligesom at blive kontaktet, så må vi heller ikke sætte kryds. Det er sådan set meget simpelt efterhånden. Meget enkelt. Samme regler. Så det håber jeg var et svar. Men jeg vil sige, tag opgaven seriøst som en conversion-opgave. Det er virkelig det bedste, jeg kan sige her. Så er der et spørgsmål fra Annette om en cookie wall midt på siden af en juridisk bedre løsning end et banner i bunden. Og der tror jeg bare, man må sige, at alle løsningerne er gode, hvis de forudsætter en aktiv handling for, at man giver et samtykke, og at der ikke bliver sat nogen cookies, før det her samtykke er givet. Og så er det vigtigste i den sammenhæng, sådan set ikke hvilken løsning man vælger, hvis der bliver forudsat en aktiv handling, men hvilke ord I skriver inde i den her cookie wall, eller i banneret i bunden, eller hvor det nu er, fordi det er jo det, man siger ok til, eller ja tak til, eller accepterer. Så hvis I skriver bu, og så laver et cookie wall, så er det jo ligegyldigt. Men altså det vigtige er de ord, I får skrevet, og det er jo dem, hvor altså cookie-information har nogle forskellige muligheder, men I kan også selv gå ind og formulere dem. Og det vigtige er simpelthen, at I får formuleret de rigtige ord der. For konverteringen er det bedre at have et større cookie-banner, der ligger sig på toppen af siden, hvor man beder sine brugere meget eksplicit om at tage stille. Har I lyst til at sige ja, eller har I lyst til at sige nej til cookies? Fordi ved at vi giver dem det valg, så vil man få alle brugere til at ligesom afgive valget. Det der problemet ved de banner, man ser, der ligger sådan nede i bunden nogle gange, det er, at brugeren som sådan kan bevæge sig rundt på siden, uden at afgive et samtykke. Det vil sige, at jeres Google Analytics og jeres tracking ved ikke, at de findes. Vi ved heller ikke, at de findes og har sagt nej til cookies, fordi de simpelthen er fuldkommen anonyme, og vi ved ikke, om de har sagt ja, vi ved ikke, om de er på siden, vi ved ikke noget som helst om dem. Det vil man gerne udenom. Men altså, det er lettere for os at arbejde med måske lidt for mange nejer til cookies, som man så prøver at lave op til jaer med at lave oplevelsen lidt bedre, end det er, at vi slet ikke ved, at de findes. Så er der et spørgsmål fra Dennis. Kan cookie-information integreres i et brugeroprettelsesflow i stedet for blot som overlay? Det er et godt spørgsmål, Dennis. Som udgangspunkt, så er de, nu siger jeg noget, der lyder meget teknisk, som udgangspunkt er de handlebars, vi bruger, relativt fleksible. Så lad os prøve at kigge på det. Hvis du prøver at skrive her, så skal vi nok prøve at kigge på det lidt mere specifikt. Hvilke erfaringer har I med brugerne tilvælge aktivt de øvrige kategorier? Er det 10 eller 25%? Altså hvis vi laver ja til alt til knapper og spørger pænt, så har vi en god erfaring med de her omkring 95-98%, der giver deres samtykke. Hvis vi er over i den løsning, vi har set her, nu går jeg tilbage, så er det færre. Jeg har ikke specifikke tal med her på, hvor mange der siger ja nej til det. Det tror jeg var det sidste spørgsmål.
det sidste slide, som man jo altid skal have, som er sådan en lille smule sælgerslide, hvad kan man gøre nu? Så vil jeg anbefale alle, der har været med til at få en gratis compliance test på vores hjemmeside. Der er også nogen, der har bedt om at få det før webinaret, da I oprettede jer og registrerede jer til webinaret, og dem sender vi ud løbende her i løbet af de næste par dage. Og så ved jeg, at Heidi har en rigtig god løsning, som du vil tale lidt mere om. Ja, jamen vi har jo den her mulighed for, at man kan tegne et abonnement på vores DPO backoffice, hvor vi altså hvor man simpelthen har adgang til en telefonisk hotline, hvor man kan ringe til os hele tiden og få alle de svar, som man ikke kan få, når man ringer til datatilsynet. I har sikkert mange af jer prøvet at ringe til datatilsynet for at få konkrete svar på konkrete spørgsmål. Det kan være utrolig svært, særligt fordi de jo netop ikke har en rådgivningsfunktion. Og der har I så muligheden for at få den her abonnementsbaserede telefoniske hotline, som er til en fast pris hver måned, hvor man simpelthen bare ringer ind og får alle de svar, man har brug for. I har selvfølgelig også mulighed for at få almindelig juridisk rådgivning, men der er mange af vores kunder, som synes, at det er hensigtsmæssigt med den her hotline, hvor man bare kan ringe ind lige så tit, man har spørgsmål, så har man ikke den der barriere i forhold til, nu koster det ekstra, eller jeg skal lige have godkendelse fra chefen på et eller andet, eller det ene eller det andet, eller det tredje. Så tag fat i mig, hvis det er noget, I kunne have interesse i. Og det tror jeg var de sidste ord. Vi vil sige mange tak, fordi I gad at bruge jeres morgen sammen med os. Og for de mange gode spørgsmål, og det er dejligt at holde et webinar, når I er så engageret. Vi kommer til at sende de her slides ud. De er en lille smule store, så de skal downloades fra vores hjemmeside, ved at man lige klikker på et link, men det får I alle sammen sendt på e-mail. Hvis der er nogle spørgsmål, så er vi altid tilgængelige. Er der noget, I har lyst til at vide noget om, eller har I gode idéer til, hvad vi ellers kan holde webinar om, eller noget, I synes, I manglede her, så skriv I det også bare til os, så tager vi det med i de næste overvejelser. Og så tror jeg, det sidste er at sige bare god tirsdag. Ja, og tak for nu. Og tak for nu.